Velkommen på Esbjerg Gymnasium. Et stort gymnasium med de fordele og valgmuligheder, det giver dig. Præget af nærhed, overskuelighed og tæt kontakt til den enkelte elev. På EG går faglig udvikling, venskaber og trivsel hånd i hånd. Du skal have de bedst mulige rammer for at kunne udvikle dig i et tæt samspil med kammeraterne, fagene og lærerne. EG er et gymnasium med dygtige, engagerede lærere. Vi har supermoderne faciliteter til undervisningen og tilbyder dig en bred vifte af fag, uddannelser og særlige forløb. På EG har vi gjort det til en tradition med store arrangementer med kendte kunstnere. For eksempel Lucas Graham, Tina Dickow og Anders Matthesen. Arrangementerne er sammen med morgensamlinger, caféer, fester og de mange konkurrencer og aktiviteter med til at skabe et fantastisk sammenhold på tværs af klasser og årgange. I 2011 fik EG årets undervisningsmiljøpris for den gode elevtrivsel og stemning. Vi har studiecaféer, hvor du kan få hjælp til lektier og opgaver, samt en række talentprojekter, hvor du kan fordybe dig og få ekstra udfordringer. Vi glæder os til at byde dig velkommen til en del af et stærkt fællesskab og sammenhold. Vi ses på EG.